Jeppe Damgaard! Hej, godt. Det var godt. God mennesker havde altid godt. Nå, hvad så? Nå, det var ikke så snakke for fanden, det er vigtigt. Ja. Hvem der træner fitness? Ja. Det ligner heller ikke sådan. Men som I kan se, jeg træner her i mig. Så... Hvad det for noget? Hvad gør ham den tyk så? Han tager hjem og laver noget COD-træning. Det er så godt set. I kender ikke COD-træning? Og hører ikke, altså chips og dip-træning. Det er fordi, jeg vil rigtig gerne holde mig lidt i form, fordi jeg er rigtig glad for mad, som jeg er rigtig glad for mad. Jeg er så glad for mad. Hvis jeg ser en knurr med næspulver, fuck med, jeg sniffer det pisse. Jeg skal bare have det mindre. Men så jeg tænker, ved du hvad, det skal han ikke få lov til at bestemme. Så nu har jeg lavet min egen kur. Jeg er begyndt med flet.